Fornæs på det østlige Djursland ud mod Kattegat. Hvordan må det er at fiske her den 9. september 2014, hvor sommeren for alvor er gået på held. Fornæs er netop i den næs. Det er Djurslands spids ud i Kattegat, og derfor er det en lille smule interessant, fordi det er her, hvor de stimer af diverse fisk, der trækker langs med kysterne, risikerer eller har chance for at komme tæt på land, hvor man kan fange dem. Det er en lidt, udfordret kyst, fordi at der er tang nogle steder meget tæt på land, så det er svært at kaste, så man skal kende området lidt, eller også skal man fiske efter hornfisk krogløst med silkesnor i den stil, for ikke at få bundbid eller fisk med flue. Men det spændende er, at fiskestimerne kan gå tæt på land. Det kan dreje sig om hornfisk, og det kan dreje sig om makrel. Og udover det, jamen, så er det også generelt interessant havret vand. Så lad os prøve at tage et kig under vandoverfladen her med en gang svømmedykning og se, hvordan der ser ud her. Jeg skal ikke lægge skjul på, at jeg havde håbet på at se nogle af de makrelstimer, der har været rapporteret om den sidste måneds tid, blandt andet ved Fornæs og Lushage her på den djurslandske østkyst. Det lykkedes ikke. Man kan sige, at jeg så måske spor af dem. Normalt er der tonsvis af småfisk, yngel og forskellige arter. Her var det meget mere sparsomt. Så man kunne forestille sig, at de hærgende stimer af makrel havde været inde og forsynet sig med det, de kommer ind efter, som er føde. Og til gengæld så jeg en torsk. Jeg ved ikke, om den kom med på billedet. Den var meget sky, den fes afsted. Sådan i en 40-50 cm klassen. Og grund til, at jeg nævner det er fordi, at der ikke er særlig mange torsk tilbage på den jyske østkyst. Den djurske østkyst, ikke den jyske, formentlig på grund af overfiskning, men også af andre årsager. Så når man ser en torsk, så er det ligesom op med fladet og siger, juhu, det er nok fordi, der er gode betingelser for fisk, og hvor der er en eller flere osv. Det er klart havret vand derude, det er der ingen tvivl om. Makrellene, som sagt, det siges, at de har været her en måneds tid. Vi er i starten af september, og de er nok kommet tidligere. Og det, de går ind efter, er jo, som jeg er inde på det, efter al sandsynlighed at dømme, det er spisekammer, der er af yngel og små liv. Det er klassisk havret vand, det her, det er der ingen tvivl om, og det er også anerkendt som Fornæs. Vi befinder os et sted, hvor der er et forhistorisk kalkrev på 30-40 millioner år, som også ses under vandet, og det er det, som det rige tangliv hæfter sig til. Man kan også se det på stenstranden her. Hvide sten, ren kalk. Og et par kilometer længere op starter Sangstrup Klint og Karlby Klinter, som er kystklinter af kalk, der går direkte ned til vandet, og som også er spændende fiskeområder. Jeg så en enkelt skrubbe, der fæs af, men det er jo ikke sådan en skrubbeagtig sandbund. Det kræver vaders at fiske her for at komme ud over de langstrakte lave partier. Området er kuperet under vandet. Jeg har ikke helt nok lokal kendskab til lige at kunne ramme ind i de undersøiske klinter, der også er herude. Men de findes, og som lystfisker og som dykker er det interessant at fiske langs med sådan nogle formationer. Hvis man skulle give området en karakter fiskemæssigt, jamen så i og med, at det er den strømrige østdjurske østkyst, jamen så er det født ind i A-vandet, A-klassen. Man kan jo godt give det et A+, og det havde jeg sikkert også gjort den anden dag, hvis jeg havde været heldig at støde ind i nogle stimer, eller havde set et par havret eller sådan noget. Men jeg giver det et straight A, rent fiskemæssigt, og dykkemæssigt også
det samme. Det er flot og sundt og varieret derude, strømrigt. Tangen bærer på ingen måde præg af dårligdom. Det hele er sundt og godt at se på. Så 2 gange A med potentiale for A+, hvis man rammer en dag, hvor fiskene er der. Fornæs, der rager ud i Kattegat, som møder fiskestimerne, og som i sig selv har en meget interessant bund, hvor der er et rigt tangliv som grundlag for skjulsteder for fisk.